fredag på Harmonipavillonen i Tivoli. Der skal jeg spille klokken 8. Det er den 25. Det er sammen med mit band. Det bliver for vildt. Jeg glæder mig så meget til at spille nye numre, gamle numre for jer. Jeg håber, I kigger forbi Harmonipavillonen klokken 8. I Tivoli, ude i det fri. Vi ses på fredag til Jeppers Show. Ligger der i min seng, er det ligesom om, at jeg ikke kan gøre dem tændt. Og jeg skal høre det igen og igen. Jeg må ikke tro, det er fordi, de vil være sammen med en kendt. Så de siger, ikke gør det, Jepper. Ikke gør det. Okay, så lad mig bare se. Ikke.